Når en af vores mange kunder køber en vare i en af vores butikker, så er det et af de sidste led i en værdifuld kæde, hvor alle led er utrolig vigtige. Her kan du se nogle af de led, som en økologisk kartoffel fra Gram Slot skal igennem for at ende på middagsbordet hjemme hos Laura og hendes familie. Vi starter i den lille by Gram i Sønderjylland. Alene for at levere de økologiske kartofler, som Rema 1000 efterspørger i den sæson, som den danske sæson er, jamen der dyrker vi op imod 200 hektar med kartofler. Det svarer til omkring 400 fodboldbaner med kartofler. Og vi er vel en af de allerstørste økologiske kartoffelproducenter i den her ende af Europa. Og fra Gram går turen til Rema Grønt i Vejle. Vi skal sørge for, at vi har frugt og grønt og planter til butikkerne, så de altid har de varer, som kunderne skal bruge, i de mængder, som vi skal bruge, de kvaliteter, som vi skal bruge. Det kommer fra alle vores leverandører og producenter rundt i hele verden, og kommer til hver eneste dag. Vi er åbent 7 dage om ugen og 24 timer i døgnet, så der er altid aktivitet her. Hele tiden kommer der varer ud af ind. Alle vores mange lastbiler styres fra kørselsafdelingen i Reitan Distribution, der har hovedkontor i Horsens. Vi er i kørselsafdelingen ved Reitan Distribution. Det er hernede, hvor det hele starter. Sådan som jeg lidt ser det, ikke? At jeg ved godt, det starter ude i butikken. De sender en ordre ind til os, og så kommer ordren ind i vores planlægningssystem inde i Flikplaner. Og så planlægger vi turene, og vi sørger for at sætte lagerne i gang. Så jeg synes faktisk lidt, det er sådan starten, altså motoren til at komme i gang, til at vi kan få nogle varer leveret ude ved Rema 1000 butikkerne. Jamen, det er sjovt, fordi at hver dag skal du tænke nyt, og hver dag skal du få et puslespil til at gå op. Og det er aldrig nemt, og det er aldrig det samme. Hvad betyder et mærke som Gram Slot egentlig for Rema 1000? Altså i Rema 1000, der arbejder vi med discount med holdning. Og et af vores fokusområder, det er lige præcis økologi. Økologi er stærkt stigende, over 20% sidste år. En del af vores økologi og satsning på økologi, det er vores samarbejde med Gram Slot. Vi ejer jo næsten halvdelen af Gram Slot, og det er for at skabe det her fra jord til bord. Svend er en fantastisk ildsjæl, så det at skabe nogle unikke produkter kun i Rema 1000, hvor kunderne kan komme ned og se det, de kan komme ud og klappe køerne, de kan komme ud i kartoffelmarken, og så ende med, at de kan købe det her i Rema 1000. Det skaber loyalitet, det skaber kunder, så det er værd at satse på. Danmarks bedste frugt- og grøntafdeling i 2018 ligger i Marienlund ved Odense. Den vigtigste afdeling i vores Rema 1000 butik, det er frugt og grønt. Frugt og grønt, det er vores hjerte, det er vores DNA, det er vores pulsår. Det er vores visitkort udad til. Økologi vokser helt vildt. Vi startede med at have 1 fag ud til 2 fag, og nu er vi helt op på at have 4 fag kun med økologi. Kunderne er helt sikkert glade og tilfredse. Det er i hvert fald vores klare indtryk, og også det, vi kan læse ud fra tallene. Så er frugt og grønten på plads, så er kunderne glade og tilfredse. En kæde virker bedst, når alle led spiller perfekt sammen. Det gælder også for os. Vi er nemlig kun Rema 1000 sammen.